Det er dejligt at være tilbage igen, kære seere derude. Jeg har en betydningsfuld mand i studiet hos mig lige her. Men hvem det er, det kan du få en smagsprøve på lige her. Krisecentret for mænd i Fredericia begyndte den 1. juni 1995 på en adresse i Sjællandsgade. Siden starten har krisecentret hjulpet et stort antal mænd videre i livet. Men de har også måttet tage arbejdstøjet på for at få økonomien til at hænge sammen. Dagens gæst i Grønå by Night er leder af Krisecenter for Mænd i Fredericia, Carsten Nikolajsen. Carsten, velkommen i Grønå by Night her. Hvad var det, vi så her? Hvem er I? Jamen det, du så der, det var jo et billede af vores krisecenter, som ligger nede i Prinsessegade i Fredericia. Krisecenteret for Mænd er det andet ældste, vi har i Danmark for mænd. Og vi har nu eksisteret i 25 år, det vil sige, at vi har 25 års jubilæum i år. Krisecentret er en frivillig forening, hvor vi har en overordnet frivillig bestyrelse. Og så har vi så frivillige og medarbejdere derudover. Fantastisk. Ja. Og du har været leder hernede i 16 år. Ja. Det må da have budt på nogle sindssygt gode oplevelser, kan man sige også. Det har det også, og det har også betydet, at i de 16 år har vi jo kunne flytte fra et andet krisecenter til det nuværende, som vi har haft siden 2010, hvor vi har fået bedre vilkår for vores mænd og for vores børn. Ja, for det er ikke kun mænd dernede, der er også børn dernede. Der kan også komme børn med, ja. Kan du snakke lidt om det også? Jamen, altså, det er jo, vi er jo et krisecenter svarende til kvindernes krisecenter, bare for mænd. Og det vil sige, man kan jo ikke, man kan ikke kun få rådgivet, man kan også bo i en kortere periode med børn eller have børn på samvær. Okay. Ja. Hvordan, hvem bestemmer, hvem der er parate til at bo derinde? Jeg vil ikke sige, hvem der er syge nok, for det er de jo ikke syge. De er jo ikke syge. Nej, præcis. Men hvem siger, du kan bo her, du kan få lov til at bo her? Er det noget, du bestemmer? Altså, vi har nogle overordnede regler for, hvem vi tager ind. Det vil sige, at du skal jo dels have et boligmæssigt problem, det vil sige, at du skal stå uden bolig, eller ikke kunne opholde dig i en bolig. Vi tager ikke det, der hedder aktive misbrugere ind, hverken stofmisbrugere eller alkoholikere. Og slet ikke, når der er børn. Specielt, når vi ikke når vi også kan tage børn ind. Så det er jo vores vurdering, når vi taler med manden, er han vores målgruppe? Kan han have gavn af vores hjælp? Og hvad er det for nogle mennesker, der kan komme ud i kriser her? Jamen, vi er jo landsdækkende, det vil sige, at vi får jo ikke kun mænd ind fra Fredericia, eller Fredericia Kommune, vi får jo fra hele Danmark ind. Og det er jo mænd fra 18 år og op efter. Det kan være typisk manden, som står i en skilsmisseseparation og står uden bolig. Det kan være manden, der af en eller anden årsag har mistet sin bolig og står på gaden. Så har han måske i en periode kunne trække på venner og bekendte, sove på sofaen, og på et eller andet tidspunkt, så ophører det også. Hvordan hjælper I dem så dernede? Jamen for uden at de får et sted at bo i en periode, så hjælper vi jo, eller vi kan hjælpe med at få styr på økonomien for eksempel. Vi kan hjælpe dem med at søge en lejlighed. Vi kan hjælpe dem med at søge boligstøtte. Vi kan hjælpe dem med at søge indskud, hvis du ikke selv har det. Vi kan hjælpe med at få styr på din økonomi, eller lave budget for eksempel. Vi kan være bisidder. Vi kan tage med ud og kigge på en lejlighed. Vi kan være bisidder i forhold til og tage med op på jobcentret, til læge, lokalpsykiatrien for eksempel. Vi kan også være bisidder, hvis du skal i familieretshuset, hvis du har nogle problemer omkring samvær med dit barn. Der kan vi også være behjælpelige med at tage med. Fantastisk. Så det er sådan vores hovedopgaver, kan man altså, sige. Altså, du er jo en betydningsfuld herre for Fredericia, og 16 år, må jeg sige. Mm. Altså, har der nogensinde været en situation, hvor du siger, der må vi godt nok lige sige, vi kan måske ikke hjælpe dig mere her? Det kan, altså typisk vil det jo være, hvis det er en misbruger, som henvender sig, som ikke vil gøre noget ved sit misbrug. Jamen, ham kan vi jo så ikke hjælpe i og med, at han ikke samtidig med den krise, han er i, vil gøre noget ved sit misbrug. Og det må vi jo så sige fra at sige, så kan vi ikke hjælpe dig. Nej. Nej. Men det er vel også svært at komme ud af sådan en misbrug der? Hvad for nogle typisk, midler ja. kunne I have der? Jamen, der er jo, vi har jo et godt misbrugscenter i byen, vi kan henvise til, eller tage dem i hånden og tage dem med over. Men det kræver bare, at du har motivationen og lysten til at gøre det for eksempel.
For uden at vi har mændene boende, så har vi jo også almindelig telefon og personlig rådgivning, uden at du har behov for at bo her. Hvor mange har I boende nu, siger jeg? Lige nu har vi fuldt hus, men vi har plads til 5 ad gangen. Vi har 5 værelser. Hvad gør I så tænke på, når nu de er mærkedage af jul, og børnene skal måske have en gave og sådan noget? Men det betyder måske ikke så meget, når man er i en krise, så vil man bare gerne ud af den. Altså hvis du tænker på beboerne omkring juletid, når de bor hos os, jamen det er jo meget afhængigt af, om det er mænd, som holder jul, som kan se noget positivt i jul. Og hvis de har et ønske om, at de gerne vil holde jul på krisecenteret, jamen så holder vi jul for dem med juletræer og gaver og and og flæskesteg og alt det der. Fantastisk. Ja. Fantastisk. Hvordan er I, er I støttet på nogen måde kommunalt? Eller hvordan? Vi får et kommunalt tilskud fra Fredericia Kommune til driften. Og så får vi så et tilskud via satspuljen, eller satspuljemidlerne, til lønninger af medarbejderne. Ja. Ja. Og det er jo så tidsbegrænsede midler, vi får der. På nuværende tidspunkt er det indtil 2022. Okay. Ja. Så det er nogen, de skal søge hver år, kan man sige. De kommer ikke bare dumpende i turbanen? Ja, ikke hver år, men dem vi får nu, det er jo for en 4-årig periode. Så det vil sige, når den 4-årige periode er ved at udløbe, så skal vi i gang med at søge nye midler for at kan bevare driften. Jeg kunne forestille mig, at efter 16 år kunne det også være en solstrålehistorie, hvor man siger, hold da op, det er mig som leder her. Altså, se mig, hør mig, hvor man siger, okay, tommelfinger op til dig, Carsten. Skulderklap herfra. Vi har jo mange solstrålehistorier, fordi der er mange af vores beboere, som kommer videre i livet ned for os, altså bliver etableret i egen bolig. Vi har så derudover... Vi kan derudover så tilbyde dem noget, der hedder efterværn. Jeg har en medarbejder, som laver efterværn på de beboere, som kan have behov for at få hjemmebesøg i en periode, efter de er flyttet ud i egen bolig. Eller at de har mulighed for at komme ned og snakke med hende nede på krisecenter på hendes kontor. Det er simpelthen for at være sikker på, at de får en god start i ny bolig. Okay. Ja. Hold da op. Jamen altså, hvis nu der sidder nogen derude, og det kunne jo godt være, der sidder og tænker, hvordan henvender jeg mig, hvis jeg har noget? Jamen, man kan jo ringe til os på vores hovednummer. Man kan også sende os en mail. Der er også nogen, som henvender sig via vores Facebook-side. Og man kan selvfølgelig henvende sig anonymt. Man kan også komme ned og få sige, at jeg har brug for at få en samtale face-to-face. Det har man også mulighed for, og det kan også foregå anonymt. Nu må jeg stille et dumt spørgsmål her. Hvornår ved man, at det er en krise, og ikke bare en udfordring? Krisen opstår, når du ikke kan overskue din tilværelse. Når du ikke har overblik over din økonomi, for eksempel. Eller du bliver ensom lige pludselig. Du mister dit arbejde, det er også en krise. Eller, som sagt, at man mister sin bolig. Står for at skal skilles efter en antal års ægteskab, for eksempel også, ikke? Snakker vi selvmordstanker her? Ikke nødvendigvis, nej. Nej. Og så skulle du måske være helt ude i det vildeste derude. Så er man nok længere ude, tænker jeg. Ja. Det første step, du ved, når man ringer til jer, hvad er det så? Hvad gør I så som det første? Jamen, hvis du henvender dig på telefonen, så spørger du til dem, hvad er det, vi skal hjælpe dig med? Hvad er det, dit problem, kan man sige? Ja. Og det fortæller du os så, og så finder vi ud af, jamen, er det noget, vi kan løse via telefonen? Eller er problemerne så store, at det måske vil gavne dig at komme ned og få en samtale? Når du så kommer ned, jamen, så tager vi de problemer, du nu måtte have, og får et overblik over, hvad kan vi hjælpe med? Hvordan kan vi hjælpe med at få dem løst? Ja. Jeg kunne forestille mig, at folk, som kommer ind, måske er noget okay. Det er lidt fremmed, det der. Nu skal jeg til at åbne mig over for en masse nye mennesker og fortælle om mine problemer. Er man ikke også lidt sårbar? I skal i hvert fald ikke vide, at jeg ikke har det godt. Altså, du henvender dig jo netop fordi, at du er sårbar, og du ikke har det godt. Ja. Så kan det selvfølgelig godt være, at det tager lidt tid i forhold til samtalen, før du egentlig åbner op omkring, at der måske ligger mere i den der rygsæk, end du egentlig kommer med. Ja. Men det kommer hen ad vejen, når tilliden mellem dig og mig er skabt. Ikke? Børnene, som er med derinde, hvordan bliver de påvirket af, at de voksne står i sådan en krise der? Altså børn er jo i forvejen mærket af, at faren eller moren for kvindernes krisecenter, de er jo mærket af, at faren er i en krise. Og det vil sige, børnene kan jo også i en eller anden udstrækning være i en krise. Være mere urolige.
krudt bag i, fordi de ved ikke lige, hvad det her for en situation, vi er i. Om det er, er vi på ferie, eller hvad sker der lige her? Fordi der, børnene skal jo også skærmes i forhold til, hvad er det egentlig, der foregår. Du skal jo ikke involvere dine børn i den krise, du er i. Jamen, det har man jo hørt nogle gange, for eksempel i skilsmisser, at forældrene bruger børnene som sådan en slags, skyts. Ja. Har du for sådan noget også? Jamen, det vil der altid være, når man slås om børnene. Hvem skal have børnene, og så videre. Og hvem er den bedste forælder, og så videre. Og der skal vi jo gå ind og skærme børnene, og sørge for, at de stadigvæk har et godt forhold, eller ophold hos os. Så vidt muligt. Kan man, dem som har arbejde, kan de passe det sideløbende? Og kan børnene passe deres skole sideløbende, eller er det ligesom skæres? Altså, hvis du bor på krisecentret med dit barn, og er fra byen af, jamen, så kan du jo sagtens aflevere barnet i daginstitutionen eller i skolen og hente. Altså, få en normal hverdag. Pas dit arbejde osv. Kommer du uden bys fra, så er det selvfølgelig ikke muligt, at barnet stadigvæk kan passe en institution, og faren kan måske heller ikke køre langt for at passe sit arbejde. Jamen, så er de på krisecentret. Begge to, ikke? Får de behandling fra morgen til aften, eller har I lavet sådan et tidsrum der i, i Stors Rådighed? Vi er i krisecenter, vi er ikke et behandlingssted. Det vil sige, at vi kan gå ind og behandle dig, ligesom man gør med et misbrug. Ja. Men vi kan hjælpe videre med krisen. Ligesom solstrålen hedder. Solstrålen, ja. Mm. Så vi behandler ikke folk, men vi henviser til behandlingsstederne, hvis der er behov for det. Super. Og hvad er det for nogle steder, I henviser til? Nu snakker vi solstrålen, for eksempel, som er... Det er jo, jamen, typisk er det jo... Det kan være lokalpsykiatrien, eller det kan være misbrugscenteret. Ja. Har vi nogle af dem i Fredericia her, som I kan anbefale her, hvis der sidder nogen derude? Jamen, altså, vi har jo vores alkoholcenter nede i, Jyllandsgade. Og så er jo Havnecaféen også, og så har vi lokalpsykiatrien. Og det er jo nogle af de steder, vi henviser til, hvis der... Nu startede vi med at snakke om, at det er jo en forening. I og med, du er leder for krisecenteret hernede i Jyllandsgade. Er du så også formand for foreningen? Nej, vi har jo en overordnet bestyrelse, som består af 5 mand, og det er så min bestyrelse over mig. Ja. Så i samarbejde, der kan I træffe de beslutninger, der skal tages her? Ja. Nu synes jeg, vi holder en lille pause. Kan du lide musik, Karsten? Ja. Fordi jeg synes, vi skal høre et lille nummer fra Barok, vores dejlige lokale orkester. Barok med nummeret, der hedder Do You Love Me? Skal I prøve? Og se, om I kan finde nogle gamle, gode gamle moves. Nogen af de aller frækkeste moves! Do you love me? Watch me now!
skal lige have hele vejen derned. Er der nogen, der har en aftale med tandlægen her de næste par dage? Det har jeg faktisk. Ja, vi skal have hovedet tilbage. Og så skal vi åbne bunden, og så skal vi synge. Ah. Ah. Og Lars starter. Her var det altså barok med Do You Love Me. Og jeg bliver ved med at sige, hver gang jeg hører barok her, at det er en utrolig smuk forsanger, når man tænker på, at bandet har eksisteret i 40 år. Men okay, nok om det. Vi har Carsten med i studiet her. Vi skal høre Carsten, krisecenter for mænd i Fredericia, og du har været leder i 16 år. Men lad mig lige prøve at høre. Jeg ved jo, at der også er krisecenter for mænd i de omkringliggende byer. Er der noget, de kan lære af os her i Fredericia? Jamen, vi kan jo altid lære noget, og på landsplan har vi jo to krisecentre, og så har vi fem eller seks mandecentre, som er startet i 2010. Og det er forskel, altså der er forskel på et mandecenter og så et krisecenter, ikke? Altså i stort set er det jo det samme, fordi de tager jo mænd i krise ind og børn. Og det er jo også, nu snakker vi jo meget krise, men det kan jo også være en krise at have været udsat for vold, for eksempel. Både fysisk bestemt. Eller psykisk vold. Ja, bestemt da. Nå. Jeg tænkte lidt på fremtiden der, Carsten. Lad os sige, måske 5 år. Hvad siger du i kikkerten for jer der? Altså, hvis, i 25? Altså, hvis jeg kan bestemme, hvordan krystalkuglen skal se ud, jamen, så har vi jo fortsat ro på økonomien. Det vil sige, vi kan køre med en sikker drift. Jeg har nogle visioner om at kunne bygge ud på vores nuværende krisecenter. Vi har mulighed for at bygge en etage ud. Således at vi kan få dels flere værelser, men også at vi kan få en decideret familieetage til far og børn. Okay. Mm. Der er noget godt i sigt her, kan man sige. Jeg står bare og tænker lidt på økonomien her. Ja. Og det er jeg nødt til at spørge ind til, Carsten. Fordi at der er jo forskel på kvindekrisecentre, deres økonomi, og så mandekrisecentre dernede. Hvorfor er der så stor forskel på det? Jamen, kvindernes krisecenter er jo vedtaget via finansloven og får derved driftsmidler via finansloven hver år. Det gør mandecentrene ikke, fordi vi er frivillige foreninger. Det er forskellen. I hørte det, mine damer og herrer. Det er sådan, det hele hænger sammen her. For jeg tænker på, når forældre bliver skilt, så hører man tit om, jamen så kan kvinden få, manden skal betale og sådan noget. Så tænker jeg, jamen det er da manden, der står pludselig med hårdt i postkassen her. Altså manden har jo lige så stor mulighed for at få hjælp, som kvinden har i forhold til at komme videre. Den eneste forskel, kan man sige, det er jo bare, at men at kvindernes krisecenter har sikker drift. De skal ikke ud og søge midlerne, eller søge sponsorater, eller på anden vis skaffe midler. Det er vi sådan lidt mere afhængige af, kan man sige. Ja. Nu vil jeg vende lidt tilbage til de her søde børn, som har forældre, der er i krise. Hvis forældrene ikke selv er klar over, det er nok en krise det her, kan børnene så, jeg vil ikke sige melde dem til, men kan børnene ringe og sige, jeg tror altså, der er noget her i min familie? Altså, i teorien kan det jo, vi har så bare ikke oplevet det. Okay. Nej. Det kunne jo godt være, at de tænkte, I skal altså søge noget hjælp her. Måske en krisetelefon. Ja. Kunne det være en idé? Det kunne det sagtens. Altså, der er jo krisetelefoner for børn i forvejen. Ja. Men vi har ikke haft børn, som har ringet på forældrenes vegne endnu.
Var det en idé, måske en fremtidig idé, at lave en hotline? Det kunne man sagtens lave. Spørgsmålet er, om der er behov for yderligere, i og med, at der i forvejen er hotline for børn. Her til sidst synes jeg lige, vi skal høre. Du har været inde på det, hvordan man kontakter jer. Men kan man finde jer ind på Facebook, og vi kan måske fortælle seerne, hvordan vi kommer i kontakt med jer? Altså foruden vores fastnettelefonnummer, så har vi jo dels en hjemmeside, som hedder Mandekrisecentre. Og så har vi jo et opslag på Facebook, hvor vi også fremgår med telefonnummer og mail. En gruppe? Ja. Tak for i dag, Carsten. Selv tak. Det var en fornøjelse. I lige måde. Du er en betydningsfuld mand fra Fredericia. Det var sådan, jeg vil sige. Og kære seere, I skal også have stor tak, fordi I lige valgte at komme ind på Danmark TV og se på Carsten og jeg her i Grønå by night. Hvis nu I er kunstnere, eller I har noget godt musik, som I selv udøver måske, og I gerne vil have det med her i Grønå by night, så skriv til tv@danmarkc.tv, så kunne det jo være, at vi spillede dit musik lige her i programmet, eller på kanalen på en måde. Jeg vil bare sige tusind tak til Carsten, tusind tak til jer, og tilbage er det bare at sige, vi ses næste gang. Hej hej.